Logistik, det er lidt ligesom rengøring. Hvis det bliver gjort hver eneste dag, og der er rent over det hele, så lægger man ikke mærke til det. Men den dag, at der ikke er gjort rent, så er det et irritationsmoment for alle. Så logistik, det skal bare virke hver dag. Jeg hedder Lasse, og jeg arbejder for Saint-Gobain Distribution Danmark. Som logistikudviklingschef er jeg ansvarlig for en lille afdeling, der laver projekter, som forbedrer logistikkens performance år efter år. Men ved siden af det er vi selvfølgelig også ansvarlige for at måle logistikkens performance, det vil sige lave nøgletal, der viser, hvor effektiv og hvor god kvalitet vi har i logistikken, så vi kan distribuere det ud i driften. Lige nu befinder vi os på centrallageret i Randers, hvor 80% af alle vores varer bliver ekspederet fra. I dag der har vi en deadline til klokken 6 om aftenen, hvor kunderne kan bestille varer hos os. Og 85% af alle de her varer de bliver leveret til kunderne inden klokken 7 dagen efter. Jo senere deadline du har og kan bestille dine varer i, og jo hurtigere du kan få dem leveret, jo bedre står vi rustet, både over for vores konkurrenter, men også over for at tilfredsstille kunderne med en god leverance. Så får man muligheden for at bruge den teoretiske baggrund, man har, til at gå ind i nogle helt konkrete projekter. Arbejde med hele projektet, beskrivelsen af det, bemandingen af det, udførelsen af det, helt ned i materien, helt ned på gulvet. Du får muligheden for dag til dag at følge de forbedringstiltag, du laver. Du kan se år efter år, at her har vi arbejdet med et projekt, der højner noget kvalitet, og du kan måle det og se, at her har vi gjort en forskel.